Hej og velkommen her til Hygunkel, hvor jeg nu vil pakke spillet Blokus op. Det her det er juniorudgaven af spillet, som du kan se. Det er gjort lidt enklere det hele, så børn helt ned fra 5 år, de også kan være med. Men æsken, den er jo rigtig fin. Det er det, der er inde i, der ligesom tæller. Så jeg prøver at åbne. Se, først og fremmest, så har vi jo spilleregler på alverdens sprog her. Og vi kunne jo tage de danske her. Svup. Fylder. Se. Hele vejen over her, så er man faktisk i gang. Eller så kan du se på bagsiden af æsken, hvordan man sådan rigtig hurtigt kommer i gang. Og nok om dem. Så er der alle de her. Jeg tager lige pladen op. Svupti. Så er der alle de her minispil. Ser sådan der ud. Og så er der så selve pladen, og den ligner jo sig selv. Den er lidt mindre end den almindelige. Og så er der så. Men der er til gengæld også kun to farver, der er kun to spillere, der deltager her. Og brikkerne, dem har vi jo så her. Der er et sæt grønne, og der er et sæt røde. Og det er faktisk det, du får. Køb det af mig, her på Hygunkel.